Hej, så er det blevet onsdag, og der er sket rigtig meget siden sidst. Jeg har haft den fedeste weekend overhovedet. Jeg har været afsted her i weekenden sammen med Finn Mixer, og en fra Holland, der hedder Frank, og så en fra Sydkorea, der hedder Dong Yong, lørdag, hvor vi var nede og se Den Gyldne Cirkel. Og vi var rundt og se Gudfoss og Tingvellir og Gejserne, som er en del af Den Gyldne Cirkel, sammen med Kirtri, som er et stort krater i jorden. Så har jeg bestiget et bjerg, hvor det var, at vi var ude og se et stort vandfald. Det højeste vandfald på Island, der hedder Glymur, hvor vi skulle bestige et bjerg, så der måtte jeg virkelig bide tænderne sammen i forhold til min højdeskræk, men jeg var sindssygt glad for at gøre det. Så har jeg været ude at ride sammen med Sara her 3 gange nu, og hun er sindssygt sød, og vi har haft det skideskægt sammen, så jeg har haft nogle virkelig gode dage. Søndag der var jeg afsted sammen med Mixer igen, og en pige, der hedder Dory fra Ukraine, og en, der hedder Insa fra Tyskland. Vi var ude og bade i en naturlig kilde, hvor vi kunne sidde og se på bjergene og gejseren, og det snede, og det var skidekoldt, da vi skulle op, men det var en sindssyg oplevelse. Så har jeg haft nogle dage her i skolen, hvor at børnene har haft deres fremlæggelser, og det er gået sindssygt godt, meget bedre end forventet, så det har været rigtig sjovt. Mandag der var jeg på en skoleudflugt med gymnasiet, hvor jeg var ude og se, hvor Snorri, som er den største sagaskriver på Island, han boede. Så det var også rigtig spændende. Og her til aften, der har jeg været ude og spise hos Agnes som en afslutning. I morgen torsdag, der tager jeg imod Reykjavik. Jeg tager et seminar på Reykjavik Universitet sammen med Agnes, hvor der kommer en dansk gæstelærer og snakker om retorik i undervisningen. Og derefter kører hun mig ind til Reykjavik, hvor jeg skal mødes med nogle af dem, jeg mødte den weekend. Jeg var i Reykjavik, der skal jeg blandt andet mødes med Tina. Og så skal jeg hjem lørdag, så det her det bliver nok den sidste video fra Island af. Jeg er sindssygt spændt på at skulle hjem. Jeg glæder mig rigtig meget til at se folk, jeg savner, men jeg har haft et rigtig godt år og er virkelig taknemmelig for turen. En sidste ting, jeg gerne vil nå, inden jeg tager hjem, det er lige at lave en video med Ingers køer, så det håber jeg på, at jeg når i morgen. Men jeg skal lige pakke og have det hele klart, så jeg kan ikke love noget, men jeg håber på det. Men jeg glæder mig rigtig meget til at se jer derhjemme, og vi ses. Hej!